Martin har et par nuggets og nogle pøller imellem tæerne. Ja, vi ser lige her. Og han vil gerne mase den. Ja, nu skal jeg se, hvor hurtigt jeg kan kopiere samtlige madretter, jeg har med min tær. Malle, du tæller ned. 3, 2, 1. Jeg er en pølse. Min lille tøj, der sagt. Og den faldt bare ned. Ej, jeg er nugget. Hvad giver du mig rating der? Delicious. Keep going. Du får 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 af mig. 9 nuggets. 9 nuggets point. Vi siger tak til studiet her. This soup, it's delish. Ej. Hvad var det? Jeg ved godt, hvad det var. Et. Hvad? Et. Ja. Åh ja! BN. Ja. BS. Godt, det er det sidste gang, det sker i min time, med på det? Ja. Ellers er lortet ud, eller jeg er ude. Du har været fri. Hvor er det sød. Nej, jeg har haft taget en masse rigtig gode billeder. Malle, du sød. Synes godt om dette. Du er sød. Du er sød, mand. Hvad siger du så godt? Jeg skal flexe Malles fod. Skal du? Malle skal flexe fod, og jeg skal hjælpe den på vej. Ja. Fokuser! Du skal kunne fokusere. Han skal kunne fokusere. Så. Alt er det ude. Det er jo næsten hvad jeg skulle have blitz på. Jeg er fuldstændig i den. Yoga mode. Tre. Mikrofon. 2. Og så. Min anden halvdel af foden er her i. Ja, den er derude. Jeg sætter den lige sammen igen. Må du se mig finde stopper? Der er lige hvad du gør. Din fede hånd er i vejen. Først, så laver vi et kryds. Jeg har slet ikke trykket film endnu. Velkommen til TV-køkkenet! Kasper, hvad er det, vi står med her i dag? Det er pølser og spaghetti. Hvad kalder du det? Bearnaise. Bearnaise. Hvad er det, vi har her i? Vand. Så, hvordan forbereder man sådan en delikatesse? Det du gør, ikke også? Det er, at du har sådan en sausage. Ja. Bare. Det er det, vi har herovre. Ja. Den kan man finde i diverse supermarkeder. Ja, der har vi snydt lidt jo. Ja. Så er det med og ikke lavet den selv. Ja. Og det du gør, ikke også? Det er, så tager du sådan noget her. Hvad er det for noget? Det er spaghetti. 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 Og det du gør, det er, at du tager sådan en sausage. Ja. Og så skærer du ud i skiver. Og så spirer du den med spaghetti. Ej, hvor vildt. Så nu gør det næsten, for vi ser sammen med i. Hey, hold da op. Det skal sgu godt. Ja.
Ej, nej! Du må ikke gøre det. Okay, jeg var ikke. Det må du sgu undskylde, Kasper. Det var ikke sådan. Det kan jeg også. Undskyld. Jeg slukker nu. Fyr ham. Det var alt for den gang. Jeg vil hjælpe lade ham nu. No, he's not. What you call this sport, dude? I call it... Ja, jeg kalder det... Jo. Wow. Jo. Original. Så det. Er du klar? Klar. Ja! Det fik han lov til. Det er meget nemmere bare at have rundt om hånden. Sådan her. Det er ikke sjovt. Tag rundt om benet. Okay, jeg går. Og det bliver. Hvordan skal du gøre? Ja. Kasper, hvordan har du tænkt dig at gribe den? Skal du skal lave noget metal musik? Hvordan havde jeg tænkt mig at gribe den med panden, så er det? Så skal det være sådan et større håndholdkamera. Jeg styrer triangler. Ja, du har et... Nej, jeg styrer bare... Har du styret stort from... Jeg styrer bare triangler. Eller sangen. Bare triangler. Er I klar på noget fucking crazy Ja. shit? Jo. Godt, du siger undskyld til MTV, for det var sådan shit. Undskyld, MTV. Undskyld. Du tager det smil af! Undskyld, MTV. Det er en træt af. Hvad er det, Kasper? Hvad har du fundet? Hello Kitty spray. Jeg har fået min Hello Kitty spray. Mig nogen Hello Kitty spray. Men hey, jeg skal bare prøve. Jeg vil bare prøve. Jeg vil prøve. Vil du hvad smag? Hello Kitty. Giv mig! Giv mig nu! Du smager Hello Kitty. Giv mig nu! Nej, du giver ham bare til Martin, han er dum. Jeg kan prøve mig om munden. Nej.